Off of the porch or break a pound down. The scrap if it happens to. Hvad skal jeg gøre her? Nu har vi fået det sådan lidt weird, det jeg har gang i, det er godt klar over. Dex! Oh, fuck my man. Oh my. Dex! Fuck! Kan jeg nå det? Er det godt? Kom nu, gaden! Gutter, vi spiller turnering efter det her! Rand mig, Else! Yikes! Ja, ligesom i! Hvor skal vi hen, du? Kom, go! Løb for helvede! Det var pest, det der! Det var pest! Det er sjovt, det her! Bare til 20 år. Jeg kører 20 år. 50 kroner lige til Weber's. Præcis, altså. Let's go, Dopex. Køb en par knækbrød. Og jeg har hørt, hvad du siger, bror mand. Let's go. Nu er vi 2 voksne mænd, og let's go. Jamen, folk der har skrevet på, det er helt noget nyt, at jeg skal til at åbne min Discord for at se, hvem der har vundet. Det skal bare vide. Men det kan også godt være, at det der skal til, ligesom for at ligesom sige, nu åbner du den. Jorden, den er rund. Kommer lidt, skal det skide? Det skal jeg også. Jeg har helt ved, okay, jeg har hypet dig, gutter. Spider bit me to make me Spider-Man. Can you bite me to make me your man? Jeg vil se, skat. Det er Nikolaj. Så er vi af med hende. Hallo? Else? Nej. Hen så den rødvin, du. Vi ses. Jo, det er det. Det er med sådan. Du har nok ikke spist noget sigtebrød. Hvad fanden sker der med? Rand mig, Else! Morfar. Morfar juice, som er vodka, eller en anden form for alkohol. Så det var noget, vi sagde i gamle dage. Det var noget piger. Det var noget, pigerne sagde. Hvad for noget? Undskyld. Jeg sætter mig lige her, og så skal jeg lige forklare mig. Hvad er det, jeg gør, venner? Hvad er det, jeg gør, når det der sker? Nu skal det igen. Helt seriøst. Husk det med sub. Tak, Toffee. Okay, giv mig lige 2 sek, venner. Lad mig lige se her. Nu er jeg inde på den her screen, for eksempel. Nej, hvor var det screen ikke virkede? Det var på game. Og kroner. Førstepladsen vinder 1100 kroner. Andenpladsen vinder 400 kroner. Let's go. Toffee! Let's go! Du må heller ikke. Hold nu kæft, man. Altså. Let's go!